De 7 millioner som tilskud til døvefilm kontra finansloven er vitterligt ingenting. Det ændrer ingenting. Absolut intet. Og det er også derfor, jeg har et stort spørgsmålstegn i forhold til, hvorfor socialministeren lige præcis har valgt at fjerne døvefilm. Jeg aner det ikke. Så satte jeg mig ned og ventede ved siden af Rolf. Og han havde så stærke smerter, at han lukkede sig helt ind i sig selv. Så kommunikation med ham var umuligt. Hver gang jeg prøvede at få kontakt med ham, blev han rasende, fordi han havde så ondt. Så jeg ventede, og så på et tidspunkt kom der en anden sygeplejerske, og jeg spurgte, hvor den første var. Jamen, hun er gået hjem, svarede hun. Okay, men har du nummeret? Ja, men de vil ikke bestille tolk til dig, da Rolf er over 18 år. Ja, hvad? Jeg kan mærke, lugte og se, at folk har holdt fest i går.